Hej. Jeg tror, hun får tidsfejl. Hvad? Hun får tidsfejl. Det vender altså lidt på, så hun ved det godt, det er problemer. Fra performance til fysioterapi samt underlag fra 24ride.com og Eliza chokolade til anden og tredje pladsen. De rytter altså holde sig klar til en forløbig præmieoverrækkelse af Industriens Sportsmandaleksen, Peter Mos, Lars Strier Køller, Charlotte Schreiber og Julie Bulli Petersen. Hun kan ikke slippe den, det kan du godt se, så hun bare. Rundt.